Velkommen til Krosnyt TV, hvor en af overraskelserne i det nye team for Racing, det er Kasper Munk. Kasper, hvorfor skiftede du til for Racing? Jamen, øh, jeg har en dårlig sæson bag mig, og øh, jeg har godt tænkt mig at, at, prøve noget nyt. Og jeg har snakket med, med her som står bag det her siden øh, ja, sidst på sommeren, og det lød meget interessant, og så synes jeg, det var tid til at prøve noget andet. Du skulle måske lige frem overbevises, eller hvad? Nej, det vil jeg ikke sige, men jeg har været, selvom jeg har haft en meget uheldig sæson, som har været præget af en del maskinskade med, med motorcyklen, så er jeg stadig rigtig godt tilfreds med at kunne og det er ikke derfor, jeg skifter, fordi det, der er sket for mig i år, det er uheld på uheld på uheld. Og jeg har ikke haft problemer med den motorcykel før, og jeg synes, den går rigtig godt, men øh, det er for at prøve noget andet. Hvad forventer du så af sæsonen 2009? Jamen, som det ser ud lige nu, er alting stillet rigtig godt på plads med det, med det nye team, og, og de folk, der står bag, og, og de muligheder, jeg har. Så, så jeg, jeg tror på en ny chance. altså Her sidst på sæsonen har der måske været knap så meget energi, fordi det går, som det går. Og jeg har taget lidt løsere på det, og så ser jeg sådan på, at jeg har en ny chance til næste år, og så får den en, en skalle her i vinter, og så ligger vi hårdt ud. Men det som alle de siger, det er at du kan køre hurtige omgang, hvordan vil du overføre det til heat'ene? Jamen jeg synes at i år, altså tempoet i, i MX, MX2-klassen er blevet en væsentlig højere. Øh, og jeg har haft problemer med at se så hurtige omgange i år, måske også fordi det startede ud dårligt. Og, øh, og så er det klart, så, at nisten, så forsvinder den anelse, når det bliver ved med at gå, som det har gjort for mig i år. Men øh, ja, det er rigtigt, at jeg kunne køre nogle hurtige omgange hvordan jeg skal få det overført til heatene, det, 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 har altid været svært for mig, fordi hvis jeg kan køre hurtigt omgang, jamen, så kører jeg bare det hurtigere. I starten af heatet, der brænder energien af, så det, det er noget med at at, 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 variere min kørsel mere, og bruge hovedet den anden mere, når man den er på, i stedet for at bare at køre som død og helvede til at starte på. Du har altid kørt uh, DM, så er det sådan lidt flygtigt, lidt udvalgte løber og lidt hollandsk mesterskaber. Du skal stadigvæk køre DM til næste år, men jeg bliver også nødt til at spørge, hvad er klasse? Jamen, uh... Min far er mekaniker, han siger jo, at jeg kører som en dame nogle gange, så må hun ikke det bliver pigeklassen. <laughs> hvad klasse kommer du til at køre i? Øh, det er ikke helt på plads endnu. Det er det ikke. Jeg, jeg, jeg skal se det andet her over vinteren, og så skal jeg prøve nogle... En 4 og jeg skal prøve en to 4 takter, så hvad jeg synes, der er sjovest, og hvad jeg føler mig bedst på, den klasse bliver det. Men hvad skal du så deltage i til næste år? Jamen, jeg skal selvfølgelig køre DM og nogle jysk mesterskaber, og jeg skal køre nogle udvalgte løb uden for landet. Hvad der? Jeg har ikke noget, der ligger fast lige p til, at jeg skal deltage i en hel løbserie. Men man kan i hvert fald se dig i øjnene på dig, at du glæder dig til en ny sæson i et nyt team. Det gør jeg i hvert fald. Altså det, det ser rigtig godt ud, som det ser ud lige nu med det nye team. Og øh, jeg får en ny chance af det, jeg ventede på i et stykke tid. Held og lykke med det. Tak skal du have.